Hej alle sammen, jeg hedder Andrew, og jeg kommer fra Fransa. Jeg har i dag været på besøg hos Kit i butikken ude i EO, og hvis I lige vil bruge lidt tid sammen med mig, så vil jeg gerne vise nogle af de her fine forårsfristelser, vi har fundet frem til jer. Og de begynder så småt at komme ind i butikken omkring februar måned. Og det kunne jo være en fin, skøn forårsjakke i 100% bomuld til 5,99 med ganske søde detaljer på, og også mulighed for lige at snøre den lidt ind i livet. Og til jakken er der selvfølgelig også en buks, selvfølgelig også i 100% bomuld, til 4,99. Og buksen kunne man jo sagtens gå ind og bruge hen mod nogle af de her små, søde skjortebluser. Så er vi altså ude i en bomuld og hørkvalitet på skjorteblusen her. 3,49 står den til, og kommer både i den armegrønne, men også med marineblå i strib. Og er du lidt mere en tunika-pige, så kunne det her måske være noget for dig. Også igen, bomuld og hør, 3,99. Der er selvfølgelig lommer i den her. Og der vil både være på armegrønt, og vil også være på marineblå i strib. Og der er selvfølgelig de små gode bluser til kun 2,99 med et rigtig fint ærmelængde. Blusen her vil være mulig at få med den armegrønne strib. Og så kommer det faktisk også både i ensfarvet hvid og i lyseblå. Og det skønne print på blusen her, 2,99 koster den. Den har 3/4 ærme og god elastikafslutning. Og så kan den faktisk ses i butikken, både som den er, men kommer faktisk også i den skønneste rosa farvekombination til jeanspigerne. Og kjolen her kunne faktisk være et godt bud i forhold til en konfirmationskjole. Den koster 4,99, har lidt ballonærme, og så har den noget af det rigtig mange også godt kan lide. Der kan være en lille smule facon i den kære kjole. Og kjolen kommer både på farven vi ser, og faktisk også med de grønlige toner. Og er du ikke en kjolepige, så fortvivl ej, for Kit har nemlig købt bukser i samme skønne print. 3,99 koster de, og så er det 80% viskose og 20 polyamid, så det er lækkert og det er åndbart og nemt at sætte til, om det er en kort habitjakke eller om det er en cowboyjakke. Og der kunne også være bluser som de her, 2,99 og med 100% viskose, sød med prikkerne og så en lille smule struktur inde i metervaren. Og blusen her kommer både med armegrønt, den vil også fås som marine i bund med hvid inde i prikkerne, og så kan den også fås i ensfarvet grønt, og der kunne man jo sagtens gå ind og bruge den sammen med buksetypen herovre. Og en Fransa klassiker er selvfølgelig også blusen i 100% bomuld til 350 kroner. Rigtig fin med 3/4 ærme og gennemknappet. Blusen her kommer ind i lyseblå, og så faktisk også med armegrønt i bundfarven. Og de altid skønne basistoppe i bomuld, modal og elastan til 200 kroner kommer selvfølgelig ind på friske nye farver. Og du vil også kunne få den skønne vest i en viskose og hørkvalitet til 3,49. Og til dig, der elsker 100% bomuld, kunne det være en bluse lige præcis til dig. 2,99 koster blusen her, og findes på farven, som vi ser, og også købt med i en lysere version. Og der er flere af de dejlige bluser i 100% bomuld. Den her koster kun 2,99. Og det er jo svært at sige forår uden at sige Fransas t-shirts i 100% bomuld til kun 150 kroner. Og den her kommer i 4 skønne farver. Så er du til marine, hvid, den støvede grønne eller den røde, så er der dine farver hos Kits. Og de skønne små jakker, som også kan bruges som en pæn lille indejakke. 4,49 taler vi for jakken her. Kommer i farven, som vi ser. Og der er selvfølgelig også vores lækre jersey metervare. Så er det 95 viskose, 5 elastan. Dejligt med 3/4 ærme og en metervare, der kan give sig lidt. Og så er der elastikkant for neden. Modellen her koster 250 kroner ud. Og så vil den være at finde på army og på en marineblå. Og flere af de søde t-shirts typer i ren bomuld til 199. Sødt lille opbuk på ærmet. Og kommer også i flere forskellige farver. Det vil sige, at vi kan også få den i stedet for den sorte strib, kan den være armegrønt. Den kan også fås med rød ind og så marineblåt hjerte. Og
Og der er jo mere i ren bomuld. Modellen her med det gode ærmelængde koster kun 2,99. Og den vil være at finde i butikken i de 2 farver, vi ser her. Og endnu en Fransa-klassiker er selvfølgelig den lille fine t-shirt til kun 130 kroner i en rigtig lækker bomuldskvalitet, som vil fås både på de lysegrønne farver og på Army og et par farver til. Og så er der selvfølgelig også lidt lækker forårsstrik. Modellen her tænker I har set før. Det er 70% bomuld og ganske sød med rundingen her for neden og vingeærmerne. Og så kan det blive din for kun 2,99. Og der vil både være hvid, der vil være rosa, der vil være armigrøn, der vil også være på de lysegrønne toner. Tak for jeres tid, og jeg håber vi ses hos Kit i EO. Hej hej!